Med vinden så føles det som minus 15 grader her ved Svanemøllebugten ved København. Men det lader vinterbaderne så ikke afskrække af. Vinterbadning er rigtig populært. Og i dag åbnede Svanemøllebugtens vinterbadeklub, og i den anledning så var alle inviteret med en tur i vandet. Man kigger ikke imod solen, man tisser ikke imod vinden, og så hopper man ikke i vand, som der ligger is på. Det er koldt, det er godt. Lidt koldt. Danmarks ældste badeklub genåbner. Alligevel indvidede Birgit Heje og de andre vinterbadere i dag deres nye anlæg i minusgrader. Men nu åbnede den nu, ikke? Og så bader vi nu, ikke? Konceptet for vinterbadning er ellers enkelt. Af med tøjet, ned i vandet. Det er koldt. Hvor er det pissekoldt. Og op i saunaen. Det er dejligt. Jamen, det er skide dejligt. Det er ikke sidste gang. Jeg har ventet i 3 år på at blive medlem af den her vinterbadeklub. Når jeg kommer op af det iskolde vand, det er bedst. Det kan være svært at forstå vinterbaderne, men det er faktisk sundt. Blodtrykket stiger, pulsen falder, og så forebygger man stress ved at bade i det iskolde vand. Det giver det der gys, og man kommer op, og så kommer varmen ud i hele kroppen. Og det er helt vidunderligt, og man føler sig rigtig meget i live. Derfor er vinterbadning blevet populært. Det var dejligt. 450 har allerede meldt sig ind i Svanemøllebugtens vinterbadeklub. Kast jer ud i det og kom i gang, fordi det er fantastisk. Det giver en vidunderlig følelse i hele kroppen, og det er altså slet ikke så slemt, som man går og bilder sig ind. Så det lod vi komme an på en prøve. Jeg kan simpelthen ikke forstå, at de gør det her. Nej, og jeg skulle også hilse fra vores reporter her og sige, at det er rigtigt, hvad man siger om mænd i meget, meget koldt vand. Vi håber, det går over igen.